gjort sig selv fri. Ja. Det er lige meget. Han står fint, Marie-Louise. De fjollehoved. Hvordan har han gjort det? Hvad? Hvordan har han gjort det? Hvad? Det er flot. Står du og filmer mig? Ja, fordi jeg synes, det var, at han stod med mulen, så jeg synes, det var rigtig dejligt. Jeg lægger den ind på hjemmesiden, Marie-Louise.